Byggesocietetet har siden 1937 været Danmarks største og mest alsidige interesseorganisation, netværk og talerør for ejendoms- og byggebranchen, og har i dag ca. 1700 engagerede medlemmer fordelt over hele landet. I Byggesocietetet er vi bygge- og ejendomsbranchens bredeste netværk, bestående af en meget bred gruppe af medlemmer fra rådgivere, arkitekter, ingeniører til udviklere, pensionskasser, landmålere osv. I Byggesocietetet kan du opnå rigtig stærke og nære relationer til kerneaktører og beslutningstagere i bygge- og ejendomsbranchen. Som aktivt medlem i Byggesocietetet får du en rigtig god mulighed for at gøre din stemme gældende og være deltagende i rigtig mange af de tematikker og de ting, som optager os i vores branche. Nogle af de mest aktuelle tematikker, der optager os i dag, er fortætning af vores byer, det er klimaforandringerne, blandet i by. Det stærke ved Byggesocietetet, det er, at vores medlemmer de kommer fra hele bygge- og ejendomsbranchen. Så uanset hvilken faglighed man har, så er man velkommen hos os. Vi er også til stede i hele landet. Vi har 9 lokalområder fra Vendsyssel, Aalborg, Aarhus, Trekantområdet, Syd- og Vestjylland, ind over Fyn, Sydsjælland, Midtjylland og selvfølgelig København, hvor vi er langt størst. Vores medlemmer de kan komme til vores events, som vi holder i hele landet. De kan være en del af vores meget populære netværksgrupper, som også er sammensat bredt fra hele branchen, eller vores fagudvalg. Vi holder nytårskur i januar som et eksempel, 500 gæster. Vi har cafémøde med Københavns overborgmester. Jeg er medlem af Byggesocietetet af 2 årsager. Nummer 1, på grund af det faglige læring. Jeg vil gerne dygtiggøre mig, jeg vil gerne blive bedre til det, jeg gør, og det gør jeg ved at deltage i kurser og inspiration fra Byggesocietetet. Nummer 2 er helt klart det her med netværket, som Byggesocietetet er gode til at skabe rammerne for, så man kan både spare med sit eksisterende netværk, men også udvide sit netværk. I ejendomsbranchen er det meget mere at have fingeren på pulsen. Hvad rører det sig? Hvad sker der? Hvad er det næste? Og der er Byggesocietetet guld værd for mig. Vil du høre mere? Så gå ind på byggesocietetet.dk.